Lise, hvad optager dig mest lige nu i forhold til kunstig intelligens i Matas? Det, der optager mig mest lige nu, det er faktisk en evaluering og indre dialog omkring en kultur i organisationen af, hvor du på den ene side har entrepreneurship, og på den anden side har du struktur. Okay, det er spændende. Det er modsætninger, måske. Og det er 2 modsætninger. Ja. Det kan være 2 modsætninger. Hvis der er alt for meget struktur, så kan det dræbe entrepreneurship. Hvis der er alt for meget entrepreneurship, så kan det være svært at have en stærk struktur. Og vi er jo en stor virksomhed og børsnoteret og det hele, så vi skal have nogle strukturer. Men lige præcis AI og at være nysgerrig på AI og få AI implementeret i alle små hjørner af virksomheden, det kræver en form for entrepreneurship. Så hvordan sikrer vi, at der er plads til entrepreneurship, uden at gå på kompromis med, at vi jo selvfølgelig, som den virksomhed vi er, skal have stærke strukturer på det, vi gør. Okay, det er spændende. Det tror jeg, vi kommer tilbage til mange gange i den her podcast. Og det handler vel også om, hvis man skal sætte få ord på det, er I enige om, hvor I skal hen? Og, altså, så I er alignet? Ja, vi er alignet, og vi er alignet på det sæt, at vi tror jo på hos Matas, at AI kommer til at hjælpe os på 2 fronter. Den ene front, det er på at eksekvere vores strategi hurtigere og mere effektivt, og at spare en hel masse tid på dumme opgaver, som folk ikke nødvendigvis bliver motiveret af. Få AI til at hjælpe os med at lave de opgaver. Så det er de 2 ting. Så det er vi optaget af helt fra ledelsens niveau. Så vi ved, at AI skal være en vigtig spiller i Matas' fremtid, og at vi også har en opgave foran os for at finde ud af præcis hvordan og i hvor høj grad. Og det kræver, at vi beder vores medarbejdere om at være nysgerrige, og det er det, jeg kalder en eller anden form for entrepreneurship, hvor man skal læne sig ud i noget, man ikke kender. Ja, fedt. Okay, det kommer vi helt sikkert tilbage til. Lad mig lige introducere afsnittet af podcasten her, inden jeg også introducerer dig. Og jeg vil lige minde lytterne om, at det her det er AI-podcasten, hvor vi snakker til de øvede, med de øvede, og vi sætter det faglige niveau højt, og vi går et skridt dybere i både teknologien og hvordan man adapterer til kunstig intelligens. Og Lise, du er ligesom en af mine tidligere gæster, en af årsagerne til, at jeg har startet den her podcast, fordi vi havde en samtale op til vores Applied AI Nordisk konference, hvor jeg tænkte, okay, det kunne have været fedt, hvis vi havde optaget det her. Det er der rigtig meget guld i, fordi en ting er at holde en præsentation og fortælle om det, man har lavet, og det, man tænker, men bare det at have en samtale, tror jeg også, man kunne lære rigtig meget af. Og det er jo så en super god anledning til, at du sidder her. Super god anledning. Og din titel er Executive Vice President i Matas, med andre ord landeschef for Danmark. Korrekt. Og så er du topleder, og det kommer vi til at snakke meget om, fordi topledernes rolle bliver omtalt meget i kunstig intelligens, men jeg synes, det er sjældent, at man kommer rigtig dybt med, hvad er egentlig rollen, og hvordan er det egentlig, man skal agere. Så det kommer vi til at snakke om. Og velkommen til, Lise. Tusind tak, Dan. Ja. Jeg ved, er der andet, du lige vil sætte nogle ord på omkring dig selv? Nej, det tænker jeg ikke. Det tænker jeg egentlig ikke. Jeg synes, jeg har jo sagt til dig, at jeg vil være ked af, hvis du går alt for dybt ned, fordi at hvis vi går ind i særlige AI-tools og så videre, så kan det godt være, at jeg kommer på glat bane. Men det optager mig, som du ved, som leder. Ja. Og jeg er stensikker på, at hvis ikke det gjorde, så ville Matas stå dårligere i fremtiden, end når nu vi har valgt, at det er en vigtig spiller for Matas' fremtid, og for at vi står stærkt også fremadrettet. Fedt. Det kommer vi helt sikkert til at snakke om, og jeg lover ikke at blive alt for teknisk. Jeg har faktisk en fun fact om dig, som jeg opdagede i går, da jeg tjekkede din LinkedIn. Tilfældigvis, da jeg kommer hjem fra Zoologisk Have, så tjekker jeg din LinkedIn for at være sikker på, at jeg har titlet korrekt. Og du er simpelthen formand for bestyrelsen i Zoologisk Have. Det er korrekt. Det er korrekt. Det er jeg ved siden af min stilling i Matas, der er jeg bestyrelsesformand i Zoologisk Have, og jeg har været i bestyrelsen de sidste 6-7 år. Ja. Så det ligger mit hjerte nært at passe på naturen og passe på dyrene. Ja. Vi har en strategi om, sammen passer vi på verdensdyr, og det handler jo om biodiversitet og at sikre naturbevarelsen. Så det har jeg også stor glæde af. Okay.
Det kan være, at det er andet end til, at vi en anden dag skal snakke om AI i Zoologisk Have, fordi jeg tænker, der er sindssygt mange fede use cases. Det kan vi gøre. Men det, vi skal snakke om i dag, det er nemlig, hvordan du løser opgaven som leder, at AI er blevet en ting, og det skal adopteres i organisationen, og specielt, hvordan man gør det til en strategisk ting. Altså, hvordan det understøtter strategien. Nu sagde du det faktisk meget konkret til at starte med, og meget direkte, men ofte bliver det lidt sådan, kun kan godt blive sådan en opportunistisk, og det skal vi også lige ordne, nogle år i hjørnet ordne, ikke? Og det behøver ikke nødvendigvis hænge sammen med strategien. Ja. Men når det hænger sammen med strategien, er det jo rigtig stærkt. Ja. Og jeg tænker, hvis vi kan starte lidt med din baggrund, når du kommer ind i Matas i 2018, fordi det er jo også en lidt spændende tid, du kommer ind der. Der kan man måske godt sige, at Matas er lidt bagud på point i forhold til nethandel. Nethandel er blevet en stor ting. I er ikke super store på det. Og så begynder I at tage ved lære af det. Og så bliver I faktisk kæmpe store på e-handel i dag. Ja. Vil du ikke prøve at sætte nogle ord på det? Jo. Ja, man kan godt sige, at i 2018, der var der en form for sense of urgency i Matas, og i Matas ledergruppe. Vi havde lige fået en ny administrerende direktør, Gregers Svedesborg. Han startede i slutningen af 2017 og satte en delvis ny ledergruppe, inklusiv mig. Og på det tidspunkt, der var 4% af vores omsætning var onlinehandel, og resten, det var fysiske butikker. Og e-com var ikke bare et buzzword, det var kommet til Danmark. Ja. Så Matas havde forsøgt, men fejlet igennem noget tid, og kunne ikke rigtig komme ud over bakkerne med e-com. Og den strategi, som Gregers han lagde for dagen, det var, vi skal vinde e-com. Vi skal være de største på e-com, ligesom vi er på fysisk butik, når det kommer til beauty og sundhed. Så derfor, den strategi, der blev lagt, den handlede i høj grad om at bygge vores e-handel op, og bygge Matas.dk op som en meget, meget stærk, måske en af de allerstærkeste retail-platforme og online-kanaler i Danmark. Og når jeg siger, at det var en stor del af strategien, så handler det jo også om, at det var også en stor del af vores investeringer, som vi valgte at putte ind i det. Ja. Og det er jo båret frugt. Nu kan vi sidde og kigge tilbage. I dag der er det tæt på nogle måneder 30% af vores omsætning, som der ligger online. Det, som der er vigtigt for mig at sige, det er, at det ikke bare er kannibalisering på vores fysiske butikker, men det er lagt på toppen af de fysiske butikker. Så vi har jo stadig nogenlunde det samme antal fysiske butikker. Det vil sige, at vi har den der brede portefølje, og vi er helt ude i de mindste butikker, Nibe og Nordborg og så videre, små byer, hvor vi stadig er til stede for de lokale forbrugere. Men på toppen har vi så også den her agile muskel, som er vores online-kanal, som leverer dag til dag og har et markant større og bredere sortiment, fordi vi ikke er afhængige af, hvor mange hyldemeter vi nu har i en fysisk butik. Nu har vi bare uendelige hyldemeter online. Ja, jeg tror, hvis man skulle definere, hvornår man er en rigtig by i Danmark, så tror jeg, at man ville sige, at når man havde en Matas på en hovedgade, så er man en rigtig by. Ja. Det tror jeg sådan, hvis man kommer til en lille by, og der er en Matas på hovedgaden, så nu er en by. Så er det en rigtig by, ja. Så vi prøver, altså vi gør alt, hvad vi kan for at sikre vores fysiske butikker, fordi det er så stor en del af vores DNA, og det er måske også vores point of difference i forhold til både eksisterende konkurrenter i Danmark, men også eventuelt nye konkurrenter, der måtte have lyst til at komme til Danmark. Ja. Ja. Så det var egentlig lige historien om 2018, og hvad der optog os rigtig meget dengang. Så har vi jo sammen med vores online-kanal jo lavet en total, kan du sige, fornyelse af brandet, sådan så forbrugerne i dag ser os som markant mere relevante, end de gjorde i 2018. Jeg vil sige, det er ikke den nye ledelses skyld, at Matas er et stærkt brand. Det er dem, som arbejdede de 70 år, før vi andre kom til med brandets skyld. Ja. Matas har 98% kendskabsgrad, og det er elsket af danskerne. Og det er ikke hverken min eller den resten af ledelsens skyld. Det er fordi, at nogen har gjort et super stykke arbejde gennem rigtig mange år. Vi har så forfinet det, fornyet det, som et brand skal jo fornyes løbende, uden at man river rødderne op, men på en fin måde fået det moderniseret, sådan, så det er relevant for nutidens kunde.
med sortiment, med hvilke brands det er, med mental sundhed, som jo er meget op i tiden. Hvordan kan vi integrere det i brandet og i produktporteføljen osv. osv. Ja, okay. Og det, jeg vil bare sige, jeg fik mit første barn for 13 måneder siden, og siden da er der ikke kommet. Der er ikke gået en uge, hvor vi ikke har fået 2-3 pakker ind ad døren fra Matas. Vi kan næsten slutte nu. Nu har jeg opnået alt, hvad jeg skulle med det her interview. Jeg er virkelig overrasket over, hvor meget Matas er en del af ens liv, når man begynder at få børn. Men det er ikke fordi, det hele skal handle om ros til Matas. Fordi en af de ting, jeg synes, grund til at bringe det her op med 2018, det er, jeg er lidt interesseret i 2018 er I under pres. Nu kommer AI, og der må være nogle læringer, I har taget med over til, hvordan tager man en digitaliseringsrejse på den måde. Altså nu kommer AI. Hvad har I lært af det? Ja, det er der helt sikkert. Og jeg tror, at AI, der kommer nu, hvis ikke Matas havde været igennem den digitaliseringsrejse fra 2018 og frem til nu, så tror jeg, vi havde stået sværere, end vi faktisk gør nu, hvor AI kommer ind over os. Og det skal jeg nok forklare. Da vi skulle gribe e-com an på en helt ny måde, der gav vi organisationen og de ansvarlige hvide rammer for at lykkes. Og det krævede det for at kunne lykkes. Og hvide rammer, det vil sige investeringsmæssigt, tools, teknik, beslutningsdygtighed. Ja, og hvor lå den beslutningsdygtighed? Var det ude i hele organisationen, eller hvordan var det? Ja, men det var jo det team, som der blev sat med Brian Andersen i spidsen som digital direktør, som fik ansvaret for at sørge for, at Matas fik udviklet en stærk online-kanal. Så beslutningstagning røg ud til ham. Vi lagde den CAPEX og OPEX, altså de investeringer i det, som der skulle til, og som Brian med team kunne se, de havde brug for. Ja. Så det der med at lægge beslutningskraften og tilliden ud til en række mennesker, som ved, hvad de snakker om, og som havde bevist tidligere, hvad de kunne, gjorde, at vi rent faktisk fik sat sprint på e-com-rejsen, og fik endt med at få den succes, vi havde. Ja, og det er lidt ledet for, at Brian sidder ikke i IT, vel? Brian sidder ikke i IT, nej. Brian er digital direktør og sidder med overordnet ansvar for e-com. Ja. Og nu også for hele den digitale udvikling. Så den kommercielle digitale udvikling ligger også under ham. Kundeklubben ligger også under ham nu. Og det er jo også noget digital stærk udvikling, der ligger der. Ja, og grunden til, at jeg synes, det er mega spændende, det er jo fordi, at jeg kan se det nu, altså med alle de virksomheder, jeg har været ude hos og mødt og snakket med og arbejdet med, så kan jeg se, at IT's rolle er sindssygt udfordret. Altså, i rigtig mange virksomheder, når jeg kommer ud på størmen, så siger forretningen, okay, hvordan kan vi lave AI uden at snakke med IT? Fordi IT er blevet lidt en farlig størrelse, som de har ikke rigtig fået sådan erfaring til at arbejde effektivt med AI. De skal lige lære det, og så når der kommer nogen med en god idé, så kommer det i kø, og så er der en kæmpe stor kø. Og rollen bliver måske lidt mere, lad os starte med governance, og så hvis vi på nogen som helst måde kan acceptere den her use case idé, så kan vi snakke om det forretningsmæssige. Ikke? Ja. Så, og det er også derfor, jeg synes, det er interessant, for det lyder som om, I har taget en læring i 2018, at man kan ikke lægge noget, der skal gå stærkt, ind i en IT-del. Det kan den så gøre senere, og de skal 100% være en del af det, men de kan ikke, vi kan ikke starte med det IT-mæssige, vi skal starte med det forretningsmæssige. Og det tror jeg, når jeg hører dig snakke, så tænker jeg, at det må være en af jeres store fordele, når AI nu er kommet til jer. Er det rigtigt forstået? Ja, altså ja og nej. Ja, fordi vi skelner ikke, vi starter ikke med at sige, skal det her være et IT-projekt, eller et e-com-projekt, eller et digitalt projekt, eller et kommercielt projekt. Så hvem skal eje det? Der starter vi ikke. Vi starter med at sige, hvad er potentialet? Hvad er udfordringen for os? Okay,
Hvad skal der til, for at vi løser det? Hvad har vi af kompetencer i organisationen? Så hvem er det, der løber med det her? Ja. Så i stedet for at sige, jamen det her, det er da helt klart digitals ansvar, så det er der ikke nogen andre, der skal blande sig i. Eller det her, det er helt klart IT's ansvar, så det er der ikke nogen andre, der skal blande sig i. Det har vi simpelthen ikke råd til. Nej. Det har vi simpelthen ikke råd til. Fordi så løber konkurrenterne udenom os, dem som er agile i hvert fald. De kan ikke vente på, at vi får besluttet os, om det er en IT-opgave, eller en digital opgave, eller en kommerciel opgave, eller hvad det ellers er. Ja. Så du har nok ret i, at vi har fået bygget en organisation, hvor at vi kigger meget mere på, hvad er det for en opgave, der skal løses, og hvordan får vi løst den? Hvordan tager vi de ressourcer, som der er i vores organisation, sætter dem sammen til at få det her løst? Ja. Sådan kigger vi meget mere på det, inklusiv IT. Ja. Så den beskrivelse, som du laver af IT, den kan jeg ikke genkende i Matas. Det kan godt være, før jeg trådte ind i 2018, at det kunne have været sådan, men det er ikke sådan kan jeg ikke genkende. Jeg sidder jo i ledergruppe med vores direktør for både IT og logistik. Og den tilgang, som du beskriver, den findes ikke hos ham. Fedt. Okay. Den findes ikke hos ham. Han er helt inde i den samme med i dialogen omkring, okay, her der har vi nogle nye muligheder. Hvordan får vi mest muligt ud af dem? Ja. Han vil gerne bidrage med sit IT-team, ligesom andre vil bidrage. Og lige pt. Har vi jo lagt vores IT Center of Excellence under ham. Ja, AI Center of Excellence. Altså under ham i IT. Ja, altså AI Center of Excellence. AI Center of Excellence under ham i IT. Og det kan jeg da så sige til dig, at det ville vi jo ikke have turde gøre, hvis det var en meget driftsorienteret måske. Ja, driftsorienteret, eller måske mere politiorienteret IT-afdeling, som mest tænkte, puha, vi må ikke, og vi må ikke, havde mere fokus på, hvad vi ikke måtte, så ville vi jo ikke have lagt vores AI Center of Excellence i IT. Ja, og jeg tror heller ikke det. Jeg tror heller ikke, når tingene ikke fungerer mellem IT og forretning i mange virksomheder, så tror jeg ikke, det er ondt vilje. Jeg tror, at det er IT har jo fået den opgave. Det er jer, der har styr på, at vi dataen er sikre, systemerne er sikre, cybersikkerhed, governance, alt sådan noget. Ja. Og så nu kommer der noget, som er ret svært at forstå, og som kan rigtig mange ting. Ja. Så forstår jeg godt, at man starter med at slå bremsen i. Ja. Og hvis, så hvad skal de gøre? Og jeg tror, det tager bare lang tid for mange virksomheder at omstille sig til, hvad er IT's nye rolle? Ja. Hvordan er vi både dem, der sørger for sikkerheden, men også skaber fremdrift? Ja. Og det nu er 2018 jo 7 år siden, og jeg tror, det har, for jer, når jeg ser jer sådan i kontekst, så har det været en god ting, fordi det tager rigtig lang tid at finde sin nye rolle som IT, og det tror jeg rigtig mange kæmper med nu. Ja. Der kan godt være, at du har ret i, at vi er en lille længde foran der, på grund af den rejse, vi har haft på Matas.dk og e-com-delen. Ja. Okay, og hvis man nu sidder derude og skal finde ud af, hvad gør vi med vores IT i den her virksomhed? Hvordan gør vi IT til en fed samarbejdspartner med resten af forretningen, og de stadigvæk, nu skal det ikke bare være cowboy, men du ved, de stadigvæk har styr på sikkerhed og data og sådan nogle ting. Hvad skal man så gøre? Ja, hvad skal man gøre? Jeg tror, det starter som et mindset. Jeg tror, det starter. Altså, nu er vi tilbage til en af mine kæpheste i ledelse generelt, om en fasttømret ledergruppe, som er enige om strategi, som har tillid til hinanden, og dermed også tør diskutere hinandens ansvarsområder, og hvordan at vi spiller hinanden gode, og også måske gå på kompromis med nogle af vores egne kæpheste, eller nogle af vores egne syn på, hvad der er mit område, eller hvad jeg er god til, og giver plads til, at vi kan tænke tingene en lille smule anderledes, end vi har gjort tidligere. Ja. Men det kræver, hvis man skal kunne det som ledergruppe, så kræver det en enorm tillid til hinanden. Ja. Så jeg tror, jeg vil starte der for at sikre, at for eksempel en IT-direktør og en kommerciel direktør og en digital direktør og en finansdirektør, at tilliden er så stor, at man kan begynde at diskutere
ind over hinandens grænser, hvordan man skal løse fremtidens problemer, som for eksempel, hvordan vi får integreret AI bedre i vores virksomhed, hvordan vi får vores medarbejdere nysgerrige på det. Det her, det kommer jo aldrig til at være enten en IT-opgave, altså når vi snakker AI, integrering i virksomheder og implementering og brug af det, kommer jo aldrig til at være en IT-opgave. Det kommer heller ikke til at være en digital direktørsopgave. Det kommer ikke til at være en kommerciel direktør. Det er vores allesammens opgave. Ja. Og vi har som ledelse, så har vi et fælles ansvar for at gøre alle vores medarbejdere nysgerrige på det her. Ikke kun IT-medarbejdere, ikke kun de digitale. Alle medarbejdere skal gøres nysgerrige på det her, fordi værktøjerne kommer til at kunne hjælpe alle. Ja, okay, og det, altså, hvis man hørte med i første afsnit, så snakker vi også om, at det er en grundteknologi AI, og det er en decentral teknologi, og det er lige præcis også det, du taler ind i her, kan høre, det er, at fordi det er alle steder, og man ikke bare kan placere det et sted, så er man nødt til at have en åben dialog om, at AI hører ikke til i en afdeling, og der er ikke nogen, der kan have den. Det er over det hele. Ja. Og, okay, det er meget fedt det her, fordi jeg oplever også, når det går, når det sander lidt til i nogle organisationer, så virker det som om, der er lidt protektionisme, at sådan IT sådan beskytter sig selv, og kommercielt beskytter sig selv. Ja. Så altså, tager man bare i sommerhus som ledergruppe op i Tisvilde, og så drikker en masse rødvin, og så, eller hvad? Det er en rigtig god begyndelse, tænker jeg. Det tror jeg er en rigtig god begyndelse. Helt klart, jo mere tid man bruger sammen, jo større tillid kan der være. Altså, det som man kan sige, som jeg vil tage udgangspunkt i Matas, fordi det er jo trods alt det, jeg ved mest om. Men i vores ledergruppe, når vi lægger en strategi, så forstår vi den alle sammen, og vi bakker 100% om den. Og vi tror på, at det er den vej, vi skal gå, for at sikre, at vi når de næste millioner i omsætning og de næste millioner i indtjening, som vi så har præsenteret og aftalt med vores investorer. Ja. Og så sætter vi spurt på at eksekvere den strategi. Det er selvfølgelig vigtigt, at man som ledergruppe er helt enige omkring, hvad er det, vi er sat i verden for, til at begynde med. Ja. Så der kan man jo også starte, hvis ikke man er 100% enige om det. Ja. Fordi ellers så kommer vi jo til at arbejde i alle retninger, både med AI, men også med eksekveringen på andre områder. Ja. Så det der med en klar strategi, blive enige om, hvordan er det, vi eksekverer den, og så kan man tage snakken omkring, og hvordan er det, vi gerne vil have AI til at hjælpe os med at eksekvere den. Hvad er det, AI kan hjælpe os med for at blive endnu dygtigere til at eksekvere den strategi? Ja. Okay, jeg synes faktisk, det er ret fedt det her, fordi en af mine store kæpheste i AI, det er, at løsningen på næsten alle problemer, dem har vi allerede. Altså det er de gode gamle ting med, at man skal være alignet, man skal virkelig forstå, hvad er problemet, hvor vil man gerne hen og kommunikere omkring det. Og når kunstig intelligens bliver en del af ligningen, så er verden bare endnu mere kompliceret, og så bliver de her ting endnu vigtigere. Så det gode er jo, at vi ved, hvordan vi skal løse de her problemer. Du skal bare gøre det, ikke? Mm-hmm. Og det er sjovt, når du siger det her med, at man skal være enig, så minder du også om, at jeg ofte laver en øvelse i starten af AI-projekter, men det kan man også gøre i en ledergruppe, hvor man tager stakeholderne, de typisk siger det altid, de er enige, og så siger man, okay, nu går I lige ud hver for sig, så skriver I 20 minutter på prosa, hvor er vi om et år, og så skal I komme tilbage og sammenligne noter. Og jeg har simpelthen aldrig set alle noter være ens. Altså maks 2 til nogenlunde ens ud, men salg snakker om, hvor man skal være salgsmæssigt, IT snakker om, hvor man skal være IT-sikkerhedsmæssigt. Så altså, det er en kæmpe stor ting at være alignet, og man er altid mindre alignet, end man tror, og mindre enige om, hvor man skal hen. Ikke? Ja. Det er ret spændende. Okay, jeg vil gå videre til det næste her, fordi en af de ting, som jeg grund til, at jeg synes, det er mega spændende at have dig med også, det er, at når vi har snakket sammen, så er det nærmest en refleks for dig at fortælle, hvad er det, vi skal med AI i Matas. Det er, du ved, den sidder lige sådan klar hver gang, og det er noget, som jeg synes bliver underkendt fuldstændig, at være god til at kommunikere. Hvorfor er AI en del af det? Ja, hvorfor gør vi det? Ja. Hvad betyder det for os? Hvad laver vi om? Hvad laver vi ikke om? Og det er, altså man snakker tit om lederens rolle i AI, men det er det her, der er lederens rolle, ikke? Ja. Så vil du ikke prøve at forklare, hvordan kommunikerer du de her ambitioner for AI, og også hvordan balancerer du det i forhold til, at folk er helt forskellige steder i organisationen? Altså det er sådan Søren Kierkegaard-agtigt, du skal møde folk, hvor det er, og hvis du vil flytte dem. Ja. Og hvordan gør man det, når man står der og skal tale til bag 2.000 medarbejdere? Ja, 3.000 måske.
Jamen altså, det som alle medarbejdere har til fælles, når man går på arbejde i Matas eller et andet sted, det er, at man kommer hver dag alle sammen med det mindset, at nu vil man løse sine opgaver for at bringe Matas et bedre sted hen. Ja. Så det, jeg gør, det taler jeg ind i. Ja. Fordi det kommer alle med den motivation. Der er jo aldrig nogen, der kommer på arbejde og siger, i dag, der vil jeg ikke skabe værdi. Ja. Eller i dag, der vil jeg skabe negativ værdi. Eller i dag vil jeg være irriterende og gøre det svært for min kollega. Mm. Det er jo aldrig sket. Ja. Jeg har aldrig mødt en medarbejder, som kom med det formål på arbejde. Så alle vil rent faktisk gerne gøre en forskel, når de kommer på arbejdet. Så hvorfor ikke tale ind i det? For det er jo lige præcis det, som AI kan hjælpe os med at gøre. Mm. AI kan hjælpe hver en medarbejder på forskellige facon i forhold til den medarbejders arbejdsopgaver. Kan hjælpe den medarbejder med at skabe endnu mere værdi i løbet af en dag. Ja. Eller skabe kvalitativt større værdi i løbet af en hverdag. Så nogle af de ting, som de ikke kunne i går, det kan de lige pludselig ved hjælp af AI. Så ved at co-create sammen med AI, så leverer de noget, der er endnu bedre, end hvad de kunne i går. Og det er jo en win-win for alle. Det er en win-win for medarbejderen, fordi det er mere motiverende at gå på arbejde, og man får skabt mere værdi, og det giver jo en god følelse. Mm. Og det er win-win for Matas, fordi at vi kommer hurtigere frem i forhold til eksekveringen af strategi, levering af resultater osv. Ja. Så det taler jeg ind i. Ja. Okay. Det her, det handler om, at du som medarbejder kan få mere kapacitet, sjovere opgaver og levere ting, som du ikke kunne i går. Mm. Hvem vil ikke gerne være med på den rejse? Ja. Og det, altså ligegyldigt, om man er totalt nørdet, koder, mega digital, tech-orienteret, eller om man sidder som, en assistent, som typisk sidder og flytter data fra et, eller får noget fra en leverandør, og det skal ind i et system osv. Ja. Hvem kunne ikke godt tænke sig det? Ja, det giver super god mening, og nu bliver det også relevant for folks hverdag. Altså, det er jo altid, når man hører en stor strategi og de store ambitioner, så kan man nogle gange som almindelig medarbejder tænke sådan, nå ja, det er jo ikke super spændende, men det jeg går op i, det er de opgaver, jeg har i min hverdag. Ikke? Ja. Så det er jo rigtigt, som du siger, gør det relevant for den enkelte. Ja, og hvordan, fordi hvis man skulle udfordre det, så kunne man sige, okay, men er det ikke sådan, du ved, ukonkret? Og så vil jeg modsige mig selv her, fordi en af de ting, jeg faktisk ser som en større fejl, det er, når ledelsen går ind og er for specifik og siger, nå, nu kommer AI, nu skal marketing bruge AI til at lave kampagner, du ved, sådan, med det her tool, og I skal bruge Copilot, eller hvad det nu er, og man tænker sådan, det skal topledelsen ikke blande sig i. Topledelsen skal vel sætte en retning, og så er der nogle andre, der skal bestemme, hvad for nogle tools. Jeg synes, topledelsen skal sætte en retning, og så skal de motivere. Ja. Så skal de skabe motivation, og de skal skabe engagement omkring det, og de skal kunne forklare meningen med det, men rent faktisk motivation omkring det. Og så synes jeg også, at ledelsen kan hjælpe med at tage ansvar for at hjælpe folk på vej. Ja. Så der er jo nogen, der løber selv, og løb før en ledelsen overhovedet fik øjnene op for AI. Og så er der dem, som ikke løber selv, og måske slet ikke kommer til at løbe, med mindre at de får hjælp. Mm. Eller de bliver guidet lidt på vej. Ja. Og der synes jeg også, at ledelsen har et ansvar for at sørge for, at alle bliver løftet og kan se lyset. Ja, og hvordan gør I det? Fordi det er jo også mange forskellige mennesker, der er mange forskellige steder. Det er mange forskellige mennesker og mange forskellige steder. Og det altså, kan man sikkert gøre på mange måder. Vi har jo blandt andet lavet det, vi kalder et AI Academy. Og det er rent faktisk en udvikling af vores medarbejdere. Mm. Det er jo også noget, som vi alle sammen ved som ledere, at medarbejdere kan godt lide at blive udviklet. Mm.
Lige pt., der kan jeg ikke forestille mig noget bedre at udvikle medarbejdere i. Både for Matas' skyld, men også for medarbejderens egen skyld, end AI. Forståelse af AI, brug af AI. Hvad skal der til for at kunne bruge AI? Hvordan prompter man? Hvordan stiller man de gode spørgsmål? Hvordan bliver man en dag endnu dygtigere til at bruge AI? Det bedste, vi kan gøre som arbejdsgiver, det er sådan set at hjælpe vores medarbejdere til at forstå, hvad AI kan bruges til, og hvordan de skal bruge det. Så det har vi besluttet ved vores AI Academy, og det betyder, at vi laver dagsworkshops med de forskellige afdelinger, og de her programmer, som vi laver, de er forskellige fra afdeling til afdeling, fordi der er nogle afdelinger, for eksempel marketing, de er langt fremme, viser det sig. Når man begynder at gå i dybden og skal lave et AI Academy-program til lige præcis marketing, så går man selvfølgelig ind og prøver at fornemme, hvor er de henne, hvordan kan vi videreudvikle dem, og det er helt sikkert ikke det samme, de skal igennem, som en finansafdeling eller en indkøbsafdeling skal igennem, som er måske lidt længere fra nogle værktøjer i det daglige. Ja, og hvor meget skal I skubbe til folk, for at de kommer med og begynder at altså enten lære noget eller bruge nogle værktøjer, fordi nogle gange kan man godt, selv som AI-konsulent, kan man komme ind og tænke, okay, jeg er the disturber of peace her, ikke? Altså finansafdelingen, de skal lave månedsregnskab, der er deadlines, der skal godkendes kreditorfakturer, og hvis de får dem, så løser de jo ikke deres almindelige arbejde. Så hvor meget skal folk skubbe, så hvordan... Altså, jeg tror, det skal komme ret naturligt. Selvfølgelig skal der skal jo være en ledelse, og også næste niveauer af ledelser, som er meget nysgerrige på det, for at det kommer til i højere grad at ske. Særligt hvis det er nogle større værktøjer, ikke, som skal ind og virkelig forandre nogle processer eller bidrage til noget kvalitet. Men hvis det er i det daglige værktøj, altså nogle af de her træningsdage, der handler det jo rigtig meget om nogle af de her daglige værktøjer, som er tilgængelige, og lave simpelthen nogle cases i de værktøjer. Men skal I skubbe i folk med? Eller siger de her AI Academy, det er mandatory. Okay. Så den dag, eller de 3 dage, vi har sat af til indkøbsafdelingen, der deltager indkøbsafdelingen. Okay. Så det er alle, der kommer med. Ja. Vi ser ikke, at der er nogen, som siger, det har jeg ikke lyst til. Nej, okay. Altså, folk vil gerne forstå det. Altså, der er jo lavet nogle studier på det her, og Danmark er jo et særligt udsat land, fordi vi har sådan et fedt velfærdssystem, som gør, at hvis man mister til arbejde, så slemme ting er det heller ikke. Så der er blevet lavet nogle studier, som siger, at hvis man er over 60 år gammel, så selvom man bliver opsagt i sit job, så vil man ikke, så gider man simpelthen ikke lære noget nyt. Og det er jo sådan... Det tror jeg også er et øjebliksbillede. Der er jo selvfølgelig nogen, når man først lige får åbnet lidt op og skubbet til tingene, og så stor en ting er det heller ikke, så bliver det nok noget andet. Nej. Men er der slet ikke nogen, hvor du tænker sådan, det må være, der er 2 år til pension, og sådan, det må også være hårdt at skulle lære noget nyt der? Jo, det kan da godt være, der sidder nogen. Altså, det kan da godt være, der sidder nogen. Det er ikke noget, jeg bemærker. Det fylder ikke noget? Det er ikke noget, der fylder. I sidste ende, der er det jo op til den enkelte også. Ja. Ikke? Som virksomhed kan vi jo gøre noget, og der er vi klar til at gå langt. Og det er jeg både for medarbejderens skyld, men i særdeleshed også for Matas' skyld. Fordi jeg ved, at hvis jeg kan få medarbejderne til at være nysgerrige på det her, læne sig ind i det her, jamen så bliver deres hverdag sjovere, og de bliver klar på en fremtid, både i Matas eller uden for Matas, hvis de skulle være heldige at få et job udenfor. Ja. Så de bliver bare dygtigere medarbejdere, og i sidste ende, så kommer Matas til at blive en bedre arbejdsplads, og en arbejdsplads, der leverer mere værdi ud til kunderne. Ikke? Hvis man som medarbejder og 60 år og tænker, nej, jeg har 2 år tilbage, og det orker jeg ikke, så det er jo den enkeltes valg. Ja. Og så skal man jo være klar på, hvad det kan få af betydning. Ja.
for ens egen fremtid. Og det har man vel taget med ind i ligningen, tænker jeg, da man besluttede, at det her, det overgår jeg ikke. Ja, og det kan også være, man laver det om. Altså i sidste ende er vi jo alle sammen selv ansvarlige for vores liv og vores fremtid og vores arbejdsliv også. Så som arbejdsgiver har vi et ansvar for, synes jeg, at udvikle og motivere og engagere, men selvfølgelig ikke at tage beslutninger på folks vegne. Ja. I sidste ende. Ja, det giver super god mening. Og i forhold til det her med ansvar, så en ting, som jeg sendte et studie til dig inden det dansk-amerikanske studie, som viser, at hvis man giver folk adgang til standardværktøjer, altså Copilot, ChatGPT, helt standard, ikke noget moonshot eller noget, så om man opfordrer til at bruge det, og man træner folk i det, så kan man opnå en 6-7% produktivitetsforbedring, hvilket er ekstremt meget. Ja. Og samtidig, hvis man gør det, så mindsker man gender gap i brugen af kunstig intelligens. Ja. Studiet siger, at der er en 12% forskel på mænd og kvinders brug af kunstig intelligens, eller standardløsninger, og hvis man træner folk, så falder det her gap til 5%. Ja. Og jeg ved ikke, om det er også meget skyldes sådan jobtyper og sådan nogle ting, men I er jo også nok en virksomhed, jeg ved ikke, hvor mange mænd og kvinder I er sådan fordelingsmæssigt, men I er måske ikke sådan en klassisk IT-virksomhed med 80% mænd. Vi er snart det modsatte. Hvis du tager butikkerne med, så vil jeg tro, vi er 98% kvinder i alt og 2% mænd. Ikke? Men hvis vi holder butikkerne ude, så tror jeg, det er mere 50-50 på vores hovedkontor. Ikke? Men den her analyse, meget, meget interessant analyse. Og vil sige, jeg er ikke overrasket over, at man ser sådan et mindsket gender gap, og at man også, og ikke bare gender vel, for det er jo ikke kun køn, det er også alder. Ikke? At man ser også et mindre gap mellem hende på 60, eller ham på 60, og ham på 30. Ja. At de nærmer sig også hinanden i forhold til at tage imod de her nye teknologier. Det understøtter jo netop det, vi talte om lige før, at man som virksomhed kan gå ud og tage ansvar, ikke for, hvad folk i sidste ende vælger så at gøre, men man kan tage ansvar for at få folk til at åbne øjnene for, hvad det kan bidrage med det her. Fordi det kommer åbenbart ikke naturligt, lige så naturligt for, jeg kan næsten ikke få det over mine læber for en kvinde, som det gør for en mand, og læne sig ind i det her og være nysgerrig på det og bare bruge det. Ja. Og det kommer åbenbart ikke lige så naturligt for en 50-årig, som det gør for en 30-årig, og bare læne sig ind. Så det her med at hjælpe dem alle sammen til at begynde at læne sig ind, det er alfa og omega. Og det er alfa og omega, fordi at den kvinde, som sidder og som ikke naturligt lænede sig ind, eller den 50-årige, som ikke naturligt lænede sig ind, har så meget erfaring i rygsækken, som Matas har brug for. Og med den erfaring og et lille magistrø af AI sammen med, så kan de jo løbe så meget stærkere. Ja. Så vi har jo ikke behov for at ansætte flere mænd på grund af, at de læner sig ind i AI. Vel? Ja. Altså det er jo helt galt. Ja. Så det er så værdifuldt for virksomheden at læne sig ind og motivere og sørge for, at alle kommer med på toget. Ja, og det er faktisk, lige i forhold til, når du siger, det med dem, der er ældre, de er mere erfarne. Der er en ting, som jeg er ret overbevist om, og som meget min erfaring også, som det studie peger på, det er, at når du er erfaren i dit felt og dygtig til det, så er får du meget mere ud af at bruge generativ AI. Ja, altså du bliver ikke god til en god jurist, bare fordi du får ChatGPT, der kan slå op i en masse lovgivning. Nej. Du bliver en god, en vild jurist, hvis du er god til at bruge de her tools, og du allerede ved, hvilke spørgsmål du skal stille, og du ved, hvordan du skal kuratere det udfald, der kommer. Hvad er egentlig sandt og falsk, ikke? Så det er sådan... den køber jeg fuldstændig. Og jeg har faktisk også en tese om, hvorfor det er, at mænd læner sig hurtigere ind i det. Og også de unge. Lad mig høre. Det handler om naivitet. Altså, det er ligesom... nu har jeg selv modtaget rigtig mange jobansøgninger igennem tiden, og altså, mænd skriver måske, og har måske en selvforståelse af at være en lille smule bedre, end det er, og kvinder har måske en selvforståelse af at være en lille smule ringere, end det er. Og hvis man tror på, at man er lidt bedre, det kan jeg sagtens finde ud af det her, så er det også nemmere at læne sig ind i det, så man ikke så
har man ikke følelsen af, at man behøver at læse manualen først, ikke? Og det tror jeg virkelig er meget det handler om. Jeg tror ikke, jeg kommenterer på det. Nej, okay. Fedt. Ja. Og det er faktisk, men altså, det er ikke fordi, det skal være en lang kønsdebat, men det er faktisk en ret vild ting, jeg oplever, fordi nu holder jeg den her konference, hvor du også selv var taler, og jeg har også den her podcast, og i det sekund, man siger, nu gør jeg det her, så er ens LinkedIn-inbox flottet med beskeder, og jeg vil gerne tale til konferencen eller være med i podcasten, og det er 95% mænd. Ja. Det er, altså, mænd er meget hurtigere ude at melde sig på banen. Ja. Og nu ved jeg også, at der er, altså, i medierne snakker man meget om, at kvinder holder sig også lidt tilbage, fordi den negative feedback, man kan få, er meget hårdere, end den mænd får. Men altså, jeg vil sige, det er svært nogle gange at løse problemet, når man skal have folk ind i studiet, eller folk op på en scene, og altså, det er 3-4 gange så hårdt arbejde at få en kvinde på scenen, end det er at få en mand på scenen. Ja, men det er jo faktisk en fin lille statistik, du kommer med der, ikke? Og endnu et tegn på, hvordan vores verden er skruet sammen. Og måske også et tegn på, at det er ikke så simpelt at løse. Nej, det er præcis. Jamen, og det er sådan, som lille virksomhed, altså nu er vi 20-ish, og det der kan man godt nogle gange føle sådan, er det her min opgave at løse det her problem, fordi det bliver en dyr løsning, ikke? Jo. Ja. Okay, nu du må ringe, hvis du har brug for hjælp, så kan jeg prøve at bidrage, men det er jo en stor udfordring for samfundet, at det er sådan skruet sammen. Ja, og den tror jeg ikke, vi kan løse i dag. Den tager vi en anden dag. Okay, så jeg vil gerne lige snakke lidt om bestyrelse og ledelseskompetencer her, fordi nu har jeg jo toplederen i studiet, og så kunne jeg rigtig godt tænke mig at høre lidt om, hvad du skal kunne, og hvad bestyrelsen skal kunne. Fordi tilfældigvis, så blev jeg for et siden, var en, der skrev til mig og sagde, vi kigger på at få nogle AI-kompetencer i bestyrelsen. Hvordan undersøger man ligesom, om folk har de kompetencer, der skal til, og hvad for nogle kompetencer skal de have? Og der tænkte jeg, det er måske lidt en automatreaktion nogle gange, at hvis der kommer ny teknologi, så skal man skynde sig at have de kompetencer ind i bestyrelsen. Men bestyrelsens rolle er vel i virkeligheden at hyre og fyre ledelsen, direktionen, og så skal de på papiret, og nu er jeg så i sådan en netværksgruppe med Thomas Ritter, der underviser i bestyrelse ude på CBS, og han vil nok sige, at bestyrelsen skal sætte strategien. Men i praksis, hvis du lige lukker ørerne, Thomas, så, så er det direktionen, der laver strategien, og bestyrelsen godkender egentlig bare. Ikke? Ja. Og så er bestyrelsens opgave herfra at følge op på, bliver den så eksekveret korrekt, den her. Og det vil være den nemmeste job at være bestyrelse, hvis direktionen bare leverer på den eksekvering. Og så spørgsmålet, giver det, at man skal have AI-kompetencer i bestyrelsen, og skal man overhovedet have det i direktionen? Altså, fordi for mig er det måske mere direktionen skal kunne forstå, hvad det er, og så kan man måske altid bare nedsætte et advisory board eller et eller andet, hvis man i en periode virkelig giver den gas med kunstig intelligens. Hvad tænker du, når jeg siger det her? Jamen, jeg synes, det er en super refleksion, og jeg synes, billedet gentager sig. Sikkert for 10 år siden, der var det e-kompetencer, vi ville have i bestyrelserne, ikke? Fordi at vi så, at e-handlen begyndte at bevæge sig lynhurtigt, og vi måtte have nogen i bestyrelserne, som vidste noget om det, for at virksomheden ikke sakkede bagud. Og så kom hele, klimakriser og GDPR og det her med, at vi sikrede, at vi var bæredygtige, og vi bliver nødt til at have nogle grønne kompetencer, nogen, der ved noget om det her ind i vores bestyrelser. Ikke? Og nu er det så AI, som vi begynder at snakke om, at nu må vi have nogen, der ved noget om det ind i bestyrelser. Og typisk så er det jo, når der kommer noget nyt ind, som vi ikke helt forstår os nok på. Altså ville det jo være dejligt, hvis vi kan få en ressource ind, som ved det hele, og dermed sikre, at vi ikke overser noget. Ja. Det er jo det, vi ønsker os, tror jeg, når vi stiller det spørgsmål i en bestyrelse, og siger, at vi skal have nogle kompetencer ind, så håber vi jo, at vi på den måde kan sikre, at vi ikke får overset noget som bestyrelse eller som ledelse. Ikke? Ja. Ja, og hvordan gør ledelsen af bestyrelsen det? Er fordi en af de ting, som jeg faktisk har set ikke fungerer så godt, det er, når nogen fra organisationen siger, vi kan altså ikke lave AI, før vi har styr på alt dataen. Og så sidder man som AI-erfaren og tænker,
Altså, du får aldrig styr på data, så det bliver lidt en sutteklud, og lidt sådan en, vi kan lige skubbe det lidt ned ad vejen her, hvis vi bare vil sige, at der ikke er styr på data, og det skal vi have et eller andet projekt at gøre, ikke? Så skal vi tage stilling til AI. Ja. Og det kan, når man sidder der som leder, kan man være sådan, det må være rigtigt. Ja, men jeg vil sige, at skal man have AI, lige tilbage til, skal man have AI ind i AI-kompetencer ind? Jamen, hvad er en AI-kompetence? Ja. Altså, så skal vi have dig, altså Dan, du skal sidde i alle vores bestyrelser, fordi du er en af dem, som har en flair for, hvad søren AI er. Ja. Jeg tror ikke, jeg vil bidrage med Matas bestyrelse. Ikke nu i hvert fald. Jamen, på AI vil du jo. Ikke lige præcis på det. Men så til gengæld, som du selv siger, og nu skal jeg jo passe på, hvad jeg siger, så er der måske nogle andre punkter, hvor du vil være rigtig stille. Ja, men lige præcis, når punktet kom til AI, der 5 minutter, 2 gange om året, der vil du være i vælten, ikke? Så er det min tid til at shine der. Så er det virkelig rigtigt, at hvis man har 6 bestyrelsesmedlemmer, for eksempel, en af dem skal være en AI-specialist, fordi det er sjældent, at man finder en, som er lige så specialiseret og dygtig på AI og forstå AI som dig, og så samtidig er generalist og kan gå ind og ligesom tage sådan en bestyrelsesrolle for en virksomhed, ikke? Ja. Så altså, når jeg kigger på det, så vil jeg nok aldrig gå ind og sige, jamen, vi skal have en AI-specialist ind i en bestyrelse. Ja. Men det er også ud fra, at for mig at se, der er AI... AI er jo et værktøj, som skal bruges overalt i vores organisation. Så det, vi skal gøre som bestyrelse, det er at sikre, at ledelsen er nysgerrig på, hvor i organisationen og hvordan de vil få medarbejdere og mellemledere til at være nysgerrige på at bruge AI forskellige steder i organisationen, hvor det giver mening. Ja. Så hvordan gør man det? Gør man det ved at have en AI-specialist i sin bestyrelse, eller gør man det ved at stille de rigtige spørgsmål til sin ledelse, og måske hjælpe ledelsen med at have nogle gode snakke med Dan eller med nogle andre, for at forstå, hvad de kan gøre. Sådan vil jeg måske gribe den anden. Ja, så blev det lidt konkret nu, ikke? Ja, det er super fedt. Og hvad, er der noget, som du er glad for at vide om AI? Noget, du tænker, det var rart, det har lært det, fordi nu kan jeg virkelig, det kan jeg virkelig bruge i min hverdag. Eller noget, du savner at vide? Er der sådan, hvad for en viden vil man gerne have her? I din rolle? Altså som leder, tænker du? Ja, altså i din rolle. Sådan, men der er noget viden. Det er ikke ned på specifikke værktøjer. Det er meget mere på afdelingsniveau med afdelingsledere. Hvad er jeres erfaring med AI? Hvad gør I af erfaringer? Hvordan ser I jeres afdelinger tage imod det? Har I fundet særlige værktøjer, som kan hjælpe jer specifikt? Et eksempel konkret er vores marketingafdeling. Vores marketingdirektør har fra begyndelsen været ret nysgerrig på, hvad det her kunne bringe. Vi har også hørt jo, at særlig marketing og finansafdelinger, har jeg læst på et eller andet tidspunkt, skulle være afdelinger, som kunne blive hjulpet ekstremt meget. Ja. Så vores marketingdirektør har været meget nysgerrig på det, har bragt det ind i sin ledergruppe. Og lige nu, der sker der jo ting og sager på alle fronter i den marketingafdeling. Med AI og med automation i generelt set. Kan jeg da se, at der er sket noget, altså sådan, at I sparer tid eller lave nogle federe kampagner? Ja. Altså, jeg havde faktisk et par eksempler med på konferencen i DR-byen, men blev kottet af lidt tidligere. Ja. Ikke noget med, jeg brugte for lang tid. Jeg blev kottet af lidt tidligere. Så jeg fik ikke nogen af de der konkrete eksempler så godt med i min præsentation. Men altså, for eksempel, vi laver jo en del små reklamespots, også for vores leverandører, og dem laver mange af hvert år. Og vi er ude og finde locations, og vi skal have mennesker med, og vi skal det ene og det andet. Det behøver vi ikke mere. Nej. Det sparer rigtig meget tid. Ja, men også meget koordinering. Koordinering af forskellige ressourcer ude af byen og så videre, ikke?
Men det er jo en ting. Så her lige efter sommerferien, der... Fordi jeg bare så forstår 100% også lytterne, der er med her. Ja. Det du siger, det er, at I bruger ikke, I laver AI-genererede kampagner, hvor mennesker ikke findes, men I genererer simpelthen bare de mennesker, der vi bruger ikke AI-genererede mennesker. Ja. Så det er mere locations. Okay. Så I skifter baggrund og... Ja, så for eksempel solcremer. Ja. Typisk på en strand med noget vand. En sol, der glimter i vandet. Hvad ved jeg? Ja. Der ligger den der solcreme fra Nilens Jord. Den ligger så fint der i vandkanten, ikke? Ja. Det er AI-genereret. Ja, fedt. Næste gang er det en location, et eller andet fedt hus, hvor man skal vise en ny ansigtscreme til 50+. Hvad ved jeg? Det der fede hus, det findes ikke. Det er AI-genereret, ikke? Ja. Og så videre, så videre. Fedt. Og altså... ved du sådan konkret, hvad var det her sparet i bare time to market, eller sådan fra idé til nu er vi live med kampagnen? Ja, altså faktisk på konferencen, der sagde jeg jo, der viste jeg en film, det var for et e-cooking-produkt, som netop var lavet på en strand. Og så spurgte jeg, hvor lang tid tror I, at det har taget at lave den her lille reklamefilm? Og så er der jo nogen, der siger 5 dage eller andet. Nej, det har taget 10 minutter, fordi den er AI-genereret. Og jeg spørger jo marketing, hvor mange timer har vi sparet? Jeg kan ikke huske, om vi sagde 100 timer om året. Ja. Jeg kan faktisk ikke helt huske det. Jeg har det stående på mit slide, men jeg kan simpelthen ikke huske det. Nej, okay. Men der er nogle konkrete tal på, og I har målt på det. Ja. Vi beder om at gøre os umage for at putte nogle konkrete tal på, for at folk som mig, nu er vi tilbage til ledelsen, forstår, hvad det er, der foregår. Ja, fordi I skal jo på en eller anden måde have ikke bare en mavefornemmelse, men gerne så konkret, måske nogle mål på, hvordan går det? Ja. Og lige nu, der kan vi sætte mål, men lige nu, der er jeg mere optaget af, at jeg ved, at de tester, og de fejler, og de lærer af fejlen, og de tester igen, og så lykkes de. Og så snakker vi om, okay, hvad kommer det rent faktisk til at spare os? Sådan så, altså det er jo meget nemmere at forstå for alle mennesker, men specielt måske også ledelsen, når vi begynder at tale i timer sparet, eller medarbejder sparet, eller kvalitet vundet, eller det kan vi forstå, ikke? Så hvis cirklen ligesom skal sluttes, så skal den gerne sluttes med en eller anden form for forbedret effekt. Om det så er besparelser, effektivitet, altså effektivitet, som er en af de mål, som vi har for brugen af AI. Vi har, som jeg nævnte til at begynde med, hurtigere strategieksekvering, bedre brugeroplevelser, ikke? Og så effektivisering i dagligdagen. At vi bruger vores tid smartere i dagligdagen. Det er de 2 ting, vi gerne vil vinde med AI. Ja. Så effektivisering kan man måle på forskellige måder. Sparet timer, hurtigere time to market. Hurtigere time to market, præcis. Ikke? Ja. Så dem vil vi gerne se. Ja. Hvad er det så, når vi har fundet en løsning på noget ting, som blev succesfuldt? Ja. Hvad har det givet os? Okay, og du nævnte faktisk også helt til at starte med, at man skal af med de dumme opgaver, og vi skal bruge vores tid smartere, siger du nu. Så er det så sådan en tilgang, hvor I siger, at det må medarbejderne selv beslutte, eller afdelinger, hvor man nu beslutter den slags, hvordan man bruger sin tid smartere? Fordi, altså nu ved jeg, regeringen har jo lavet sådan en taskforce, AI-taskforce, som vi elsker at snakke om, og de er lidt specifikke på, hvad medarbejdere, der sparer tid på kunstig intelligens, skal bruge deres tid på. Og det synes jeg er lidt sådan, at der sidder en lille gruppe inde i Digitaliseringsministeriet og bestemmer, hvad man skal lave ude i en eller anden klimastyrelse, når man har sparet noget tid. Det er en lidt sjovt størrelse, ikke? Jo. Så er det nok at sige, brug tiden smartere, og det må du egentlig selv definere, hvad det betyder. Det er i hvert fald en postgang for tidligt at begynde at sige, den tid, du sparer, hvis du sparer noget, den skal du bruge på. Det er simpelthen en postgang for tidligt. Og jeg vil sige, det kan godt være, hvis man er leder, der er tættere på operationen, at man har en idé om, hvad man godt kunne tænke sig, at folk bruger mere tid på. Ja. Og så kan man have den dialog, og helt klart, den dialog skal man da have. Men fra ledelsens synspunkt, så handler det her om at få organisationen i gang, få dem nysgerrige på det.
selvfølgelig være fuldstændig afklaret og enige om, hvad formålet er. Ja. Altså, det duer ikke, at formålet er, at vi skal have det sjovt. Ja. Eller formålet er, at vi skal være nysgerrige på ting. Formålet er, at vi skal være dygtigere til at eksekvere på vores strategi. Vores strategi er, at vi vil give ekstraordinære kundeoplevelser. Så hvis vi med AI kan blive dygtigere til at skabe ekstraordinære kundeoplevelser, hvis vi med AI kan blive mere effektive i det daglige, så vi igen kan blive dygtigere til at skabe ekstraordinære kundeoplevelser, blive dygtigere end vores konkurrenter. Jamen, det er det, der er målet. Ja. Okay, og det er jo det fede ved, når man arbejder med AI, som ser på det decentralt, det er ikke som en teknologi, der er lidt over det hele, så er det, altså jeg føler nærmest, det er afslappende at være din rolle, og sådan, det er meget, meget overordnet, det er, vi skal det samme, og så er det egentlig, så er AI egentlig bare et middel derhen, ikke? Fordi hvis de virksomheder ser, at overstyrer lidt og bliver lidt for specifikke i ledelsen, det må være sindssygt hårdt arbejde at skulle gå og sige, nu skal vi bruge det her tool, den her del af forretningen, og at man kan næsten blive lidt stresset, når man hører det, ikke? Man kan blive lidt stresset, når man hører det, altså, og jeg vil jo også være ked af, Dan, hvis vi slutter det her, og så lyder det til, at hos Matas, der er det bare en stor fest, hvor at AI bliver taget ned fra hylderne, og der er ikke noget struktur, og så videre, fordi selvfølgelig tror jeg dybt og fast på, at AI kommer til at gøre os mere effektive, kommer til at gøre os dygtigere, kommer til at gøre kunderne gladere. Ja. Og selvfølgelig skal det være målbart, men det er svært i samme sætning at få personen på 50 år, som ikke, og jeg er selv over 50, så derfor kan jeg godt sige det, på 50 år, som ikke læner sig ind og ikke interesserer sig for det, til at blive i samme sætning, få personen til at være motiveret og samtidig sige, og derudover så skal du spare 50% af din tid, og den tid, du får til års, den skal du bruge på det og det. Altså, der er ret langt fra at finde nysgerrigheden hos sig selv, prøve at læne sig ind, lege med tingene, begynde at integrere det i sin hverdag, opnå tidsbesparelser, registrere sine tidsbesparelser, se det, og dernæst beslutte sig for at bruge tiden på det, som chefen sagde. Det er jo muligvis en 3 måneders, 6 måneders, 12 måneders rejse. Så måske er det en god idé, tror jeg, at tage den lidt i bidder. Ja, så du siger, at der er måske også nogle udfordringer, som vi bare ikke har mødt endnu. Og det har ikke været en dans på roser hele vejen igennem. Nej, det er det ikke. Men det starter jo med, at folk de tør at læne sig ud, og tør at fejle. Ja. Hvis ikke vi tør fejle, nulfejlskultur må ikke eksistere, hvis man gerne vil have effektivitet gennem AI. Ja. Fordi vi kommer til at fejle. Vi kommer til at implementere noget forkert, eller kode noget forkert, eller gøre noget andet forkert. Men det er vigtigt, at vi gør det, fordi det er det første skridt på vejen mod den rigtige kodning, eller den rigtige implementering, eller det rigtige værktøj. Ja. Altså jeg vil sige, jeg har også nulfejlskultur også sådan lidt sjovt størrelse, fordi hver gang man tænker, her er der nogen, der ikke accepterer fejl, de er der stadig, de hører bare ikke om den, og det er meget værre. Og det er... okay, så, men vil du... jeg afbryder dig faktisk før, du var ved at have et eksempel mere. Det var i marketing? Ja, du snakker om sommer, tror jeg. Ja, efter sommer, der siger vi velkommen, eller i vores marketingafdeling til 4 AI-medarbejdere. Ja, spændende. Og det er 4 medarbejdere, som de forskellige marketingafdelinger, eller dele af marketing, har besluttet sig for, hvad er det egentlig, hvis vi selv kunne vælge en kollega, hvilke kompetencer, hvilken erfaring, hvilken viden kunne vi godt tænke sig, at den medarbejder skulle have, som kunne hjælpe os til at blive mere effektive, fordi vi kunne spørge den medarbejder.
Og så har man fundet ud af, at vi ville gerne have en medarbejder, som kunne hjælpe os inden for SoMe, ved at simpelthen have alle de erfaringer, som vi selv har gjort os på SoMe. Måske kender til alt, hvad vi lægger ud på SoMe. Måske har statistikker på effekterne af alt, hvad vi laver på SoMe, osv. Og det vil sige, at alle SoMe-medarbejdere, de har Brenda nu som deres nye kollega. De har selv navngivet personen. De har også selv valgt, hvilket køn personen skulle have, i forhold til, hvad de synes, der ville passe godt ind. Og Brenda er en, man kan snakke med på Teams? Eller, ja, Brenda er en, man kan snakke med på Teams. Brenda kommer til at deltage i møderne også, sådan, så Brenda lærer undervejs. Ja. Brenda får mus-samtaler, har de sagt også til mig, at, fordi Brenda skal vide, hvad hun gør godt, og hvad hun kunne gøre endnu bedre. Ja. Og Brenda kommer selvfølgelig til at lære undervejs også efterhånden, som man stiller spørgsmål, som hun måske ikke er god til at svare på, så hjælper man hende på vej, og så videre. Ja, okay. Det er en lidt sjov ting, fordi jeg har set de her medarbejdere, AI-agenter, eller hvad vi skal kalde dem, før, og jeg har lidt sådan, jeg overvejer nogle gange, at er det overhovedet en god idé? Og det tror jeg faktisk selv, det er på den korte bane. Altså, det er sådan en måde at pakke teknologien ind i noget, som vi forstår. Ja. Altså, du ved, der er mus-samtaler, det forstår vi. Vi forstår, vi kan snakke sammen på Teams og være med på møder og alle sådan nogle ting. Ja. Men jeg har faktisk ret meget tvivl om det er stadig noget, vi bruger om 5 år eller 3 år bare. Ja. Altså, hvordan taler I om det? Det taler vi ikke om. Nej, okay. Fordi, er det vigtigt lige nu? Det er et godt spørgsmål. Det er det måske ikke. Det er det måske ikke, vel? Nej. Hvis det kan hjælpe os nu, og hvis det kan bidrage til, at vores medarbejdere får bedre viden, og har et sted, de skal gå hen. Ja. En anden af de her marketingmedarbejdere er en, som kender til alle vores forskellige mange analyser, og kvalitative, kvantitative analyser, brandanalyser osv. Ja. Tænk, hvis man ikke skal ud på et eller andet drev og lede efter den nyeste analyse inden for et eller andet. Ja. Men man bare spørger Fabio, eller hvad det er, han kommer til at hedde. Ja. Fordi Fabio der har vi samlet det hele. Tænk, hvor meget tid en medarbejder sparer på ikke at skulle lede og finde de analyser selv og læse det hele igennem for at finde den fakta, som de skal bruge. Ja, og jeg tænker også, det er et godt argument for det, at man sparer noget tid, men man kunne gøre det samme bare ved at have en, hvad skal man sige, intern GPT, custom GPT, et eller andet. Ja. Men så i mit hoved er det, der teknisk set giver det ikke så meget mening, fordi man begynder at tage det her med, at vi bare kan abstrahere det ned bag en teknologi og en grænseflade, hvor alle kan det samme. Det tager man lidt væk. Men forandringsledelsesmæssigt er det måske det, der er argumentet for det her, at nu er det præsent, og fordi når Brenda skal også med på møde, så husker vi at gøre det, så måske... Jeg tror, du har ret. Ja, så det er meget mere forandringsledelse. Jeg tror, du har ret. Ja. Og det er også derfor, at mit svar på, kan vide, om det er relevant om 5 år, det ved jeg ikke. Nej, og det er måske heller ikke vigtigt at beslutte sig for overhovedet. Og er det vigtigt lige nu? Fordi lige nu er det vigtigt, at vi får al den viden, vi har, at vi får den i spil på en måde, så den bliver brugt. Ja. Og hvis det her, det er vejen dertil, fantastisk. Ja. Og jeg også, altså en ting, som også er vigtigt for mig at sige, det er, at i AI kan man simpelthen ikke forudsige, hvad den næste, altså teknologien, hvordan den udvikler sig, og hvad for nogle innovationer, der kommer ovenpå. Så at forsøge at gætte på, hvordan verden ser ud om 3 år eller 5 år, det giver ingen mening i praksis. Så det her, det er jo egentlig en af de der ting, hvor man siger, okay, der er nogen, der leger med tingene, der er nogen, der læner sig ud, der er nogen, som gør. Og det her, det er en måde at læne sig ud og få AI i spil, kan du sige, og alt det, som AI kan bidrage med i spil. Ja, okay. Vi er ved at løbe tør for tid. Vi er allerede løbet tør for tid. Jeg prøver at holde det her podcast under en time. Jeg vil se, om det lykkes en eller anden dag. Men jeg vil gerne lige nu være med. Din AI-kæphest, det har vi med i alle afsnittene. Hvad er din største AI-kæphest? Altså, min største kæphest, det er, at
vi ikke må tage AI som raketvidenskab. Og det er jeg ikke... På mange fronter er jeg sådan set ikke bekymret for det, men det er vigtigt for mig, at alle medarbejdere ved, at det ikke er raketvidenskab. Ja. Og det er min kæphest i simpelthen organisatorisk og i organisationen, at alle er opmærksom på, og alle vil svare, hvis man spurgte dem, at det her det er et værktøj for os alle sammen, eller det er en teknologi, som kommer til at hjælpe os alle sammen. Ja. Og det er bare et spørgsmål om, hvordan og hvornår. Ja. Og det vil jeg kalde min kæphest, og den startede helt tilbage for 2 år siden, hvor at AI ligesom blev lidt et buzzword internt hos os, eller jeg kalder det buzzword, fordi at vi begyndte at tale om det. Det kom fra medarbejderne, det kom ikke fra ledelsen. Der var jo nogle af de her frontrunners, som interesserede sig for det. Og vi begyndte at snakke om, hvad er det her, og hvordan skal vi arbejde med det? Og ret hurtigt efter havde jeg alt, hvad jeg ejer af ledelse for medarbejdere, så det var på det tidspunkt 130 mand, havde jeg samlet til en seance. Og det er nu 2 år siden. Og hvor jeg besluttede, at vi skulle bruge halvdelen af tiden på, at de her mennesker, og det var fra 22 år til nogen af 60 år, at de skulle igennem 3 små workshops i grupper, hvor de skulle bruge AI-værktøjer for at forstå mere om AI, end hvad jeg gjorde, nemlig buzzwordet. Ja. Så jeg kunne godt tænke mig, at hende på 62, at det var hende, som sad ved middagsbordet om aftenen og fortalte sin 26-årige søn om, hvad hun havde oplevet med AI i løbet af vores afdelingsdag der. I stedet for, det var ham på 26, som fortalte hende om, hvad han havde oplevet med AI. Ja. Det var jo min motivation. Og vi var så igennem en opgave i ChatGPT, som de skulle løse i grupper, og en opgave i et billede. Midjourney måske. Eller? Ja, lige præcis Midjourney, tror jeg, det var. Ja. Og så i vores egen Maya, Metas Artificial Intelligence Agent, en opgave deri, hvor de kunne se, gud, vi kan den producerer selv et billede, et reklamebillede, eller gud, den producerer selv en tekst til Facebook, eller hvad det nu var. Så tilbage til min kæphest. Vi skal have åbnet øjnene hos vores medarbejdere for, hvad det her det egentlig er. Det er ikke raketvidenskab. Det er værktøjer, som hjælper os alle sammen. Ja, fedt. Altså, det giver sindssygt god mening, fordi det, du snakker om her, er også at demokratisere teknologien ud. Og det, altså, jeg har også i starten, specielt nu har jeg arbejdet med den her teknologi i 10 år, der var virkelig sådan en, det her, det er for de særlige indvidede, og hvis du ikke har en universitetsuddannelse i det, så er det altså ikke for dig, så er det ikke rigtig AI, du arbejder med. Og sådan er det bare ikke mere. Der skal ikke være et A og et B-hold. Nej. Der skal ikke være et A og et B-hold. Ja, der er kun et A-hold. Og jeg vil bare sige, for mig at se, er der faktisk et A- og B-hold. Der er de nysgerrige, og de er ikke nysgerrige. Fordi nu har du brugt ordet nysgerrig mange gange i den her podcast, og jeg er et kæmpe fan, fordi nysgerrighed er en sindssygt stærk ledelsesværdi, når det kommer til en teknologi som AI. Ja. Altså nysgerrighed, det er det, der først ligger modstand ned, det er det, der gør, at man er interesseret i det, og hvis man er rigtig heldig, så ender nysgerrigheden i passion, ikke? Ja. Og det er ting, hvis man kan få AI-passionerede medarbejdere i en tid som den her. Og hvis jeg må sige en sidste ting, så nu taler vi om AI fra et ledelsesperspektiv. Ja. Der har ledelsen et ansvar. Ja. At skabe og sikre nysgerrighed blandt alle medarbejdere. Ja. Og selvfølgelig er der de sidste 1-2%, som bare måske ikke vil, som vi snakkede om i begyndelsen. Ja. Og det er fair nok. Men resten gør dem nysgerrige på det her. Motiverer dem til at være nysgerrige på det. Ja. Der har ledelsen et kæmpe ansvar. Ja, fuldstændig. Jeg synes, det er mega stærk læring. Det er det helt store råd herfra. Det er, ledelsens opgave er at sikre nysgerrighed om kunstig intelligens. Lige præcis. Fedt. Okay, det var mega fedt at have dig med, Lise. Jeg tror, jeg har 1000 flere spørgsmål, men vi er nødt til at cutte den her, hvis det skal ind med sådan en podcast, folk bruger til at falde i søvn til. Ja. Så tager flere timer. Hvad hedder det? Tusind tak. Jeg synes, det var mega fedt. Ja. Mega fedt, Dan. Tak for invitationen, og tak for en dejlig, jovial snak.